Baloo. Godmorgen. Godmorgen alle sammen, og velkommen til den her video. Solen skinner. Baloo er glad. I hvert fald i legehumør. Og jeg vlogger i dag, og jeg har glædet mig til i dag. Jeg skal lige om lidt ud og have lavet pas, og det gør mig bare glad ved tanken, fordi det betyder, at jeg snart kan rejse igen. Jeg opdagede faktisk forleden, at mit pas var udløbet, så jeg var sådan, shit. Hvis jeg overhovedet skal kunne rejse igen på et eller andet tidspunkt, så vil jeg gerne have et nyt pas. Det er nederen det der med, at man først opdager det, når man er på vej til lufthavnen. Det vil godt nok være rip. Men ja, jeg skal have et nyt pas. Og I kan lige se mine pasbilleder først og fremmest. Det til venstre her, det var mit gamle pasfoto. Hov. Så jeg vil altså sige, at jeg kan bedre lide mit nye end det gamle, men jeg ligner virkelig også en med fedtet hår på mit gamle pasbillede. Så er jeg ankommet til kommunen, hvor jeg skal have lavet mit pas, og jeg tænker egentlig bare smut ind, og så kan det være, at jeg bagefter lige skal handle lidt småting ind, men vi ses bare efter, jeg har været derinde. Så fik jeg lavet pas. De siger godt nok, at der går sådan 2-3 uger, før jeg får det, så jeg kan desværre ikke rejse de næste 2-3 uger. Jeg gik også lige forbi Tieren, Flying Tiger og Kop og Kande, og så købte jeg sådan en kurv og lidt snacks og et par strømper til min veninde, fordi vi er en gruppe piger, som lige samler lidt små ting ind til min veninde, fordi hun er i isolation. Så senere i dag skal jeg også lige køre ud med det her. Rigtig gode veninder, vi er. Wow. Jeg er også virkelig sulten, så jeg tror, jeg vil køre hjem og spørge, om Mika ikke også er sulten, om vi ikke skal finde på et eller andet mad. Mika, han var lige så sulten som mig, så vi fik lige lavet sådan en lækker lille pokeball. Der er også noget mega lækkert grøntsags noget herunder. Jeg prøver lige at vise jer det. Ej, det er bare så lækkert sådan noget her. Mm. Og så er solen bare så dejlig frem i dag. Mika og jeg, vi har også aftalt, at vi skal ud og hygge lidt i aften. Jeg tror, vi tager et eller andet sted hen og spiser. Jeg fandt sådan en mega lækkert sted der, hvor jeg var henne og forlod pas. Men nu skal vi først og fremmest lige spise det mad, vi har lavet. Han sidder lige i sit telt der og får lidt skygge. Har du taste-testet? Is it nice? Mm. Nej? No. Okay. Så er vi back in the sofa. Og jeg har simpelthen fået de lækreste ting hjem fra Idol of Sweden. Jeg har seriøst bestilt mine absolute favoritter derindefra. Og grunden til, at jeg har fået de her ting hjem, det er simpelthen fordi, at Idol of Sweden har et sommerudsalg lige nu, hvor at I altså kan spare 30% på alt for Idol of Sweden, hver enkelt ting. Og så kan I simpelthen få ekstra 15% rabat med min rabatkode Jasmine15. Så det er altså rimelig vildt, så kan I få 45% rabat på alt. Altså det er jo crazy. Så hvis I vil tjekke nogle af de ting ud, jeg viser her, eller bare tjek Idol of Sweden ud, så har jeg et link ned i beskrivelsen. Der kommer også til at stå sådan rabatkode og ting og sager dernede. Men ja, lad os komme i gang med det her haul. Jeg har alligevel fået en del ting hjem. Vi kan starte med det cover, jeg har på min mobil. Jeg elsker den er sådan tredelt. Så har jeg faktisk også fået en matching pung hjem til, som I nok kan fornemme. Og den kan altså bare klippes på coveret, fordi alle Idol of Swedens covers er magnetiske. Og det samme er pungene ligesom. Så det er altså virkelig smart. Så har man altid sit rejsekort på sig for eksempel. Så har jeg fået det her cover hjem. Sådan lidt slangeskin og ellers meget basic. Så har jeg fået nogle ting hjem i det her design. Det er sådan lidt marble. Hvad hedder det på dansk? Jeg kan aldrig huske det. Marmor. Altså, Baloo, skal du se, vi slime med den der nu? Så har jeg også fået en matching popsocket hjem. Og så også en matchende drikkedunk. Og jeg bruger altså de her drikkedunke super, super meget. De holder ens drikkelse mega koldt i virkelig lang tid, fordi det er sådan lidt termoagtigt. Og så er de bare mega pæne. Jeg har også fået den her popsocket hjem, som er i rose gold og i sølv. Det næste er den her QI charger. Og den er altså virkelig smart, fordi der kan man bare lægge sin mobil ovenpå, og så oplader den. Man skal bare sådan have den i stik, og så, bup, så oplader ens mobil. Så den er altså virkelig praktisk på sådan en sengebord, eller ens kontorbord, eller et eller andet. Man kan også få de sødeste ledninger inden for Idol of Sweden, som kan bruges til sådan en opladning, og jeg har fået den her blomstret ind hjem. Og så faldt jeg altså også bare pladask for den her powerbank. Det fineste design. Det her er nok min favorit ting i det her haul. Jeg har ikke set dem her inde på Idol of Sweden før. Jeg ved ikke, om det er bare mig, der har været blind eller et eller andet. Men altså, prøv at overveje, hvor pæn den her er. Det er et computercover. Man kunne også få den i sådan sort og lidt forskellige farver. Men jeg synes virkelig, den her er pæn. Der følger faktisk også sådan en lille rem til, så hvis man bare vil have den om sig, så kan man også det. Jeg tænkte også lige, at jeg kunne bruge et nyt AirPod cover. Og jeg synes, det her er virkelig, virkelig fint. Det ser bare mega nice ud, og så beskytter det jo også sådan AirPods'ne. Jeg har bestilt et nyt pas i dag, så jeg bestilte også nogle pascovers hjem. Det ene her, det er til Mika. Virkelig, virkelig fint. Og så bestilte jeg selv det her sorte hjem til mig. Jeg bestilte faktisk også den her pung hjem til Mika, fordi jeg synes, den var virkelig, virkelig fint, og han er virkelig blevet glad for den allerede. Også rimelig sådan basic, bare sådan brun læder. Og så bestilte jeg også en nøglering hjem med det her brun læder. Det aller sidste, det er den her lille clutch taske. Der er lige plads til sådan en mobil og pung. God til, hvis man lige skal ud og spise eller et eller andet. Og så følger der også sådan en rem med. Så det var simpelthen alt for det her haul i samarbejde med Idol of Sweden. Husk at bruge min rabatkode Jasmine15 for 15% rabat, ud over de 30%, der allerede er. Det er altså virkelig en nice mulighed, så smut ned. Vi har linket med beskrivelse og brug tilbud. Mika og jeg, vi har lige filmet noget kampagneværk, så jeg har fået mig en lille bedte workout, og jeg får mig lige en lille proteindrik. Jeg er egentlig ret mæt efter den der frokost, så jeg er sådan mega bloated, men det var faktisk ret rart lige at få rørt sig en lille smule. Lad os komme hjem.
så fik jeg gjort kurven klar til min veninde. Jeg føler selv, at den er blevet rimelig luksus. Der er noget Oreos, der er nogle snacks. De ting, jeg købte tidligere også. Så har jeg lagt lidt drikkelse og noget tanning og noget dry shampoo. Alt muligt lækkert her. Så det her, det er fra en stak efterskoleveninder til en anden efterskoleveninde. Så skal vi nok klare isolationen. Nu er jeg simpelthen, hvor jeg skal aflevere den her. Og jeg glæder mig så sygt meget til at høre hendes reaktion. Altså, jeg skal jo ikke se hende face to face. Jeg giver den bare til hendes familie. Men jeg glæder mig til, at hun forhåbentlig skriver til os. 3, 2, 1. Wow, det var virkelig synkront. Skål. Okay, det vi skal, ikke? Det er at reagere på min mest sete video på YouTube. Mange af jer tænker nok, at det er en video enten på vores kanal eller på min kanal. Men nej, det er det ikke. Min mest sete video på YouTube, det er en kortfilm, som ikke ligger på sådan min almindelige kanal. Jeg har nemlig en anden kanal ved siden af, som basically ingen abonnenter havde, før jeg lagde den her video op. Er der ikke også kun én video på den? Jo, det tror jeg faktisk, det er. Og det er simpelthen min mest sete video på hele YouTube. Og det er ikke en video, vi rigtig har set så meget sammen, mig og dig. Men det er en kortfilm, der hedder... Anne. Den kortfilm, jeg har lavet, den hedder A, mellemrum N, mellemrum A. Der var den. Der var den. 2,2 millioner visninger. Det er faktisk rimelig meget. Er det ikke rimelig voldsomt i forhold til, at det var en kanal, som ingen abonnenter havde? Og intet sådan trafik havde, og så lagde jeg den her op, og så er den åbenbart blevet recommended af YouTube, og så er den kommet ud til folk. Ja, lad os se. Nu skal vi reagere på Anna, en kortfilm, der handler om... anoreksi. Spiseforstyrrelse. Ja, det er... Okay, lidt baghistorie. Jeg har jo selv haft en spiseforstyrrelse, og jeg tænkte, at sådan, det ville være en god idé at lave en kortfilm om det. Fordi jeg lidt kunne sætte mig ind i det, og så skulle jeg jo selvfølgelig være skuespilleren. Det er også fra 2016, det her. Okay, kortfilm er lagt op 2017, men lige i starten. Og jeg tror faktisk, den blev lavet i 2016. I hvert fald, mens jeg gik på efterskole, det var sådan et, du ved, projekt. Den var 4 minutter og 22 sekunder. Let's watch it. Yes. Vi starter med en sort skærm, fordi at Trine og jeg, vi prøvede rigtig at gøre det professionelt. Trine, det er hende, der filmer videoen, og det er hende, der også lidt af instruktøren sammen med mig bag videoen. Ikke mere snak om den, nu kører vi bare. En rørende kortfilm, here we go. TJ, vi lavede seriøst et logo. TJLG Productions. Vi var sådan, okay, hvis det her skal blive til noget, ikke, så skal vi have logo. Presents. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skal have vand over. Det er sådan et random. Meget flot, det du lavede det der. Ja. Yeah. Anna. Ej, den her sang. Den tror jeg, der er gået. Min øjne er så... Ja, det er sådan, når man rigtig sådan, når man skuespil. Ja, jeg ligner lidt en porcelænsdukke, fordi lyset er sat mega sjovt. Det er en god vinkel. Det er meget flot. Det er virkelig flot. Godt filmet. Mine øjne ser meget anderledes ud. Ej, altså sådan en, der retter på dig. Det er Trines blege arm. Altså sådan en smil. Nope. Ej, altså rød smilet ned igen. Ej, jeg mener det. Jeg ved ikke. Ej, det er faktisk meget godt lavet. Jeg er lidt imponeret, ja. Er det klart, den har fået 2,4 millioner visninger. Så er der sort skærm igen. Det er jo meget fint, vi skal gøre. Hold da op, sikkert et måltid. Det er sådan en krebinet, man lige... Ej, det var sødt, det der. Jeg elsker den der hånd. Man kan bare se den fader væk. Det er virkelig faktisk dårligt lavet, men shh. Prøv at se hånden på min skulder. Det er så sødt lavet. Og læg lige mærke til, hvor langt hår jeg har. Crazy, crazy, crazy. Nå ja, det kan jeg godt huske, at smider du meget ned. Og det var sådan, hold fast, man, der var meget på den tallerken. Det var der bare ikke. Jeg kan faktisk vildt godt lide den her vinkel, fordi den er sådan rigtig sådan chaos. Den er også lidt random. The Pro-Anna Lifestyle WordPress. Altså jeg ved ikke helt 100% hvad den her egentlig sådan handler om indtil videre. Det handler om en pige, der prøver at være perfekt. Ja. Yeah. Selvom hun i virkeligheden, der ikke er noget galt med hende. Ja, yeah. Og så går hun ind på sådan en her Pro-Anna Lifestyle Forever, hvor hun får lidt inspiration til at blive tynd. Det er ikke særlig godt. Det er, hvad jeg har at sige til det. Det ser virkelig ikke sundt ud, hva'? Så har vi lige lidt grabbing på mausen. Jeg må sige til det. Man kan bare se, at du står sådan her. Ja, man kan virkelig se. Du gør sådan her. Okay, du filmer om 3, 2, 1. Ja. Ja, jeg holder virkelig vejret inde der. Jeg elsker sådan, prøv at se, jeg havde sådan en Calvin Klein top på. Så jeg sådan, okay, vi skal ikke have noget branding med i. Så jeg har foldet den op. Nej. Hvor sjovt. Sjov. Det trækker lidt ud, det her, hva'? You're crying, girl! Altså, prøv at overveje min ansigt. Det er det klammeste. Det er det klammeste, jeg har set. Hvad?
Men det er meget, altså. Nej, det er så dårligt skuespil. Har du spillet bare spritet, eller hvad? Det var faktisk havregryn blandet med mælk, så vidt jeg kan huske. Så skal vi frem med pillerne. Ej, hvor er det sødt skuespil. Men det er på en måde meget nice lys, fordi det er sådan meget klinisk. Ja. Det er rigtig klinisk. Den hele er meget klinisk. Tænkte jeg over det? Var det meningen? Så er det slut. Var det det? Nej. Så skal jeg lige spille lidt klaver. Prøv at veje mit hår. Det var langt hår, men det har du i alle, alle gamle ting. Hvad laver jeg? Altså, jeg ved ikke, hvad jeg laver. Så græder jeg i en skov. Men altså, hvorfor græder jeg sådan der? Det gør jeg bare ikke normalt. Ej. Det er lidt langtrukken, den her. Altså, den er faktisk lidt kedelig. Åh, oh, nej, igen! Hvad ser vi hjemme? 3, 2, 1. I want eat. Ej, prøv at se det der. Stod du foran en green screen? Ja, stod foran en green screen. Og så er det bare, at gøre den ved. Ja, det passer næsten, ikke? Ej, Balu, du larmer. Ugly. Ugly. Minus, minus. Det, altså, det er meget nice lavet, men det er meget typisk. Altså, man har set meget af det der, føler jeg. Mm-hmm. Men nu kommer den vilde slutning. Og så tag håret ud, tag make-up'en af. Hvad sker der, mon? Ah. Ej. Bliver hun god med sig selv? Så smiler. Hun smiler! Ja, skal vi sige hun, og det er meget mig. Yeah! Ej, det var en god slutning. Ja. Yeah. Altså, jeg troede faktisk, jeg husker ikke, at den endte godt. Kunne du huske det? Og det er godt, at den ender godt, fordi så er der sådan et budskab i, helt sådan, sikkert, ja, at du er god, som du er. Ellers ville det bare være lidt random, fordi det bare kun handlede om anoreksi. Ja, men nu var der en handling med. I. Husk, du er god, som du er. Lad være med at stoppe med at spise, og lad være med at tro, at du skal være tyndere og tyndere og tyndere. Det handler om at acceptere sig selv og være sund i sin krop. Og jeg håber ikke, I misforstår os, når vi griner af det her, fordi det er overhovedet ikke. Altså, sådan, jeg har selv været i det, så det er slet ikke, fordi at, sådan, vi ønsker at lave sjov med det. Nej. Jeg tror mere, at vi griner af sådan, den måde, jeg spillede på, og den måde, vi har filmet det, var det på. Spændende kortfilm. Godt lavet. Skål for det. Skål for den. Så er jeg kommet i et andet outfit her. Vi skal ud og spise, så jeg tænkte sådan, hvorfor ikke bare dress lidt op? Jeg ved faktisk ikke helt, om det her er dress up eller... Men jeg er hoppet i sådan en fin lille maxi-nederdel. Og har fået sådan en lille flæsetop på. Meget sommerlig. Jeg ser rigtig brun ud lige nu. Men ja, vi tager altså ud og spiser det sted, som jeg kiggede på lidt tidligere i dag, da jeg var ude og få lavet passet der. Du ser altså også godt ud, Mika. Du har lidt meget tøj på. Du er rigtig street. Wow, den transition har jeg aldrig set før. Men hvad laver du? Der kommer ikke nogen lyd ud af din mund. Ej. Ej, glemte du lige at slå den til? Jeg glemte at slå den til. Jeg var muted. Nå, lad os køre ud og få noget mad. Vi er ankommet til Magnus Madhus, og det ser sindssygt hyggeligt ud. Jeg elsker det her. Virkelig lyst og lækkert. Vi kunne også sidde udenfor, men vi var bange for at fryse, fordi der er ret overskyet. Yeah. Men vi har bestilt 2 pulled pork burger, kartoffelbåde med dip, og så kan det være, at vi slutter ind med en pancake. Så har vi fået vores mad her, og der er i hvert fald kommet nok mayo. Det er lækkert. Det er lækkert. Man har altid for lidt mayo sammen. De forstår det. Og så er der sådan nogle hasselbagte kartofler. Det er altså virkelig, virkelig luksus. Jeg tror, det her måltid kostede os 95 kroner. Impressive. Vi fik også lige spist os en pandekage. I kan se syltetøjen der tilbage. Nej. Hvad vil du rate stedet? 6 ud af 10. Jeg tror også, jeg vil sige 6,5 ud af 10. Fordi det var virkelig god mad, men man kunne også godt mærke, at sådan, man betaler ikke så meget, og det er heller ikke sådan den bedste. Og derfor får du heller ikke den bedste kvalitet, men det smager rigtig godt. Ja, vi købte lige en pandekage for sådan 25 kroner, og det var bare sådan en af de der, fordi der plastikpakker. Det var ikke sådan en hjemmelavet pandekage, det var bare en fra sådan en supermarkeds plastik. Men altså, jeg vil sige, det var fint. Jeg elskede pulled pork. Ikke med batteri. Scheisse. Okay, vi ses derhjemme. Hej. Så er vi ude og går tur, og det store kamera er ligesom gået dødt fra strøm, og jeg glemte at skifte batteri, så nu bruger jeg lige Mikas mobil her. Hallo, han elsker bare at løbe efter de der bolde. Vi begyndte altid at have den der bold med på tur, fordi så kan man bare kaste den lidt foran sig, og så kan han løbe efter den. Ikke også, Balle? Jamen, vi ses i to. Hvor er det dygtigt, du? Oh. Vi er nu hjemme fra turen, og det var godt nok dejligt. Jeg tror også, det var dejligt for Baloo at lige få luftet sin krop lidt. Nu er vi gået over til slikket, og jeg spiser sådan en her, jeg ved ikke, klikmix. Bare sådan mere lakrids-agtig. Vi skal bare til at se noget serie nu. Hvad er klokken? 9? Lidt i 9. Så vi ses senere. Hej mor, vil du sige hej? Hej, Jasmine.
Nå, tyret, eller hvad? Ja, det er tyret, nemlig. Skal vi snakke på den her, skal du være? Nej, det synes jeg altså. Nå, men godnat, mor. Jamen, godnat. Sav godt. Sav godt, du. Jeg fik snakket med min mor. Det var hyggeligt. Og nu kommer Baloo. Baloo? Nej, hvor vi bare er trætte også, hva'? Tak fordi I så med. Tusind tak fordi I gad også med, ja. Det har altså været en dejlig dag. Dejlig solskinsvejr. Godnat, så godt. Ha' det godt. Miss, miss. Husk at abonnere også på Jazz & Mika-kanalen. Hej, hej. Ha' det godt. Hej, hej. Woo!